lige fået en ny cykel. Den er ret fed. Den er fed i midten. Det kan jeg godt lide. Så skal jeg bare lige ud og teste den med mit flyvervejr har den anden. Der er virkelig gode suspensions. Åh, den lyder lækker. Så jeg kan køre op automatisk. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Okay, nu skal jeg have fuld fart på. Så jeg kan ordentligt flyve. Jeg skal bare blive høj gear. Så kan jeg sgu bare få fart på. Okay, nu kører jeg. Fuld hammer. Okay, vi ses. Adios.